Jamen, jeg vil gerne sige velkommen til Broager Skole. Mit navn er Claus Brink Christensen, jeg er skoleleder her. Vi er en skole på 610 elever, hvor de 30 af eleverne de er i en specialklasserække. Oven på arbejdstidsaftalens ændringer i forbindelse med loven, der blev indført i 2013, og den nye folkeskolelov, der samtidig kom, stod Broager Skole på samme måde som alle mulige andre folkeskoler med et enormt pres, med et kollegie, der havde været ude i nogle rigtig ubehagelige situationer, og en skole, der skulle samle en folkeskolereform op og et kollegie op, som var dybt såret. Vi satte fokus på dialogen, og vi satte fokus på, at vi havde en opgave sammen, hvordan vi i fællesskab kunne få Broager Skole op på det gode psykiske arbejdsmiljø igen. Det lykkedes for os via en respekt for hinanden, via et samarbejde med hinanden, og via den tillid, vi har bygget op til hinanden. De konkrete ting, vi arbejder med på Broager Skole, det er i det øjeblik, vi oplever, at der er en medarbejder, der på en eller anden måde er presset, klemt i sit arbejde, så sætter vi os sammen i vores trio, nemlig ledelsen, arbejdsmiljørepræsentanten og så mig som tillidsrepræsentant, for at finde ud af, er der en løsning for at få aflastet vedkommende. Det er nok en af de rigtig store ting, vi kan gøre. I og med, at vi så har 4 skemalægningsperioder på et år, som kan lyde som meget for nogle skoler, men det gør, at ledelsen forholdsvis hurtigt kan ændre nogle arbejdsforhold for vores kolleger. Indsatsen for at skabe det bedre arbejdsmiljø, det gør alt i forhold til medarbejderne. Det gør, at vi har en god jargon mellem hinanden og med ledelsen. Det gør, at der er åbne døre, men det gør også, at vi kan rumme, når der kommer udefrakommende ting. Det kan være IT-systemer, det kan være paragrafer, det kan være andre ting, hvor det er ledelsen hjælper os i og med, der åbne døre. Arbejdsmiljøet gør også, at elevernes karakter og trivsel er rigtig gode, og det kan man også se i forhold til trivselsrapporter i forhold til karaktergivning på Broager Skole.